tænke på, Joyce, når vi gør det her. Vi skal stå, så vi kan blive skyde. Du står for langt henne, i princippet. Fordi jeg kan ikke skyde henne med dig? Jamen også hvis nu hunden kommer efter. Der var egentlig bedre, at du kan stå sådan. Men far... Det skal du tænke på. Men altså, lige meget, men det var kanon. Ja. Men far... Hvad så, Mads? Far, hvad gjorde du så, hvis det var Egon? Kom, Egon! Ja, det er godt. Det var det bare ikke. Sådan noget, det sker ikke. Ja, det er godt. Nu har jeg ikke engang godbid med det, drenge. Ja, det er godt. Kom der så. ligger der en kæmpe stor godbid der. Kom så. Kom så. Ja. Øj, det er ikke fået. Ja, tag så. Egon, kom her. Kom her. Ja, tag så. Ja, tag så. Ja. Tag så. Ja. Mads er stadig helt sikker på, at hun måtte sådan en hold det kæft. Så først skynd dig at tage det billede. Ja, det er godt. Rosen der, fordi den har lige fat i det rigtige sted. Ja, det er godt. Dygtig. Ja, dygtig. Og det var min far, der skudte den. Hvad så, drenge? Det er mig, der har lært hende at skyde, bare lige så. Ja. Vi skal lige have en billede af Joyce og det hele her. Vi skal lige have en billede af Joyce med. Vi skal have en billede af Egon og hans første brev. Ja. Det er stort, det her, venner. Hvor er det nice. Det er kraftedeme med konge. Far, skal vi ikke få jagt med en anden gang? Jo, rolig, vi er lige kommet i gang. Skal vi ikke også få Prøv det her, Joyce. Vi tager lige en af dig bagefter. Skal jeg lige have en med Egon her og hans første brev. Sådan.